Hypnose har forskellige stadier, der går fra let til dyb trance. Lad os se nærmere på disse stadier og hvordan de bruges. Først så har vi den hypnoidale tilstand. Det er det letteste stadie, hvor man slapper lidt af og fokuserer bedre. Du er helt klar over dine omgivelser, men føler dig mere rolig. Det er godt til at stresse ned, lindre let smerte og forbedre koncentrationen. Så kommer vi til let trance. Her slapper man dybere af og er mere åben for forslag, selvom man stadig er lidt opmærksom på omgivelserne. Det kan bruges til at bryde vaner som rygning, lindre smerter ved småskader eller forbedre præstationer inden for sport eller skole. Mellem trance er et dybere stadie med endnu mere afslapning og fokus. Man er meget modtagelig over for forslag og kan glemme dele af hypnosen bagefter. Mellem trance er effektiv til behandling af angst, fobier og PTSD. Den bruges også til smertelindring hos tandlægen, under fødslen eller ved små operationer. Og så kan det hjælpe med vægttab og sund kost. Dyb trance er det dybeste stadie, hvor man er næsten helt væk fra omgivelserne og fuldstændig afslappet. Man kan glemme alt bagefter og er meget åben for forslag. I sjældne tilfælde bruges det til operationer uden almindelig bedøvelse. Det bruges også til dybdegående psykoterapi, f.eks. regressionsterapi, eller til at ændre adfærd og tankemønstre permanent. Hypnose kan være et effektivt supplement til almindelig behandling. Det kan forbedre livskvaliteten ved at lindre smerter, reducere stress og behandle psykiske problemer. Men hypnose virker ikke for alle, og det er ikke en erstatning for lægebehandling, især ikke ved alvorlige sygdomme. Det er vigtigt, at det udføres af uddannede hypnotisører for at sikre sikkerhed og effektivitet. Ved at forstå de forskellige stadier af hypnose og deres anvendelser, kan både patienter og behandlere få mest muligt ud af denne behandlingsform.